Sjovt at lige se en anden model end Cruiseren. Som så vanligt, så må vi jo lige have en, hvad skal man kalde det, højde tjek. Vi kan se. Ja, der er stor højde i den. Vi kan se, så står jeg på gulvet. Så synes jeg det er udmærket. Har vi den ene kabine her, som i den anden 34 og ind og kigge. Ja, må se. Ja, jeg kan sådan lige stå op herinde. Fin med lille luge. Så det er lige om den her model, om det er den, at der har tendens til vandindtrængen. Det ved jeg faktisk ikke. Men altså man kan sige, ja, de sidder fast, men det er jo ikke fordi, de sidder mega stramt. Jeg synes, det sidder lidt mere stramt i Cruiser-versionen. Har vi selvfølgelig køkkenet her med håndvask og køleboks med pil og paller dernede. Og der er selvfølgelig også en fin ovn. Sådan der. På Bavaria med gasblus og det hele. Jeg synes pladsen den virker sådan lidt trang her måske. Hvis jeg lige skulle sige noget. Når man sammenligner med 32'eren, jeg var ude at kigge på her. Har vi kabinen her. Og ja, man kan sige, det er jo egentlig det der, hvad skal man kalde det, holiday betrækket, den er på her. Jeg synes faktisk, det også ser rigtig flot ud. Har vi, hvad skal man kalde det, ja, her hvor man styrer, hvad det hedder, navigation og sådan noget fra.
eller en af stederne, har vi til varme i kabinen og vandtank og Volt og VHF-radio og det hele. Så fin plads her. Det er også udmærket, synes jeg. I toilettet. Det kan man sige. Pladsen, den er jo sådan lidt, hvad skal man sige, lidt lavere måske end på den anden side. Så det er jo fint nok. Og ham, der har båden, han har jo lavet så smart, at der er varme på toilettet også. Det er jo en rigtig god ting. Så. Jeg kan lige tage et lille hurtigt kig ned til motorrotten. Hvis I kan få den åbnet. Kunne jeg godt. Sådan en Volvo Penta MD 2030, og det er en 60-cylinder. Det skulle egentlig være en omkring, jeg tror det var, han snakker om 30 heste. Så har vi et tilslutning til varmt vand op til, hvad skal man sige, op i næsen af båden. God ting. Ja, alle lamper de skifter ud med LED pærer, som jeg egentlig også, hvad skal man kalde det, tænkte at gøre i min egen dengang. Det var dengang, så det er jo en god ting. Jeg kan også se glasset, det er meget fint uden ridser eller du holder lige målstok ind, det var det ude, der står med. Jeg tager lige målstok. Holder lige den bliver ikke. Så I kan se, så kommer man op, så kommer man med en bord. Det er den mørke. Det hedder træ. Kvalitet. Hvor kluseren, det er jo lysere træ. Men jeg synes da, det ser meget flot ud. Har vi den forreste kabine. Også fint albuerum. Som vi kan se her, så er der de to lurer her, som der er på 34'eren. Så en tredje herude i spidsen. Og den har jo de, hvad skal man kalde det, klassiske, hvad skal man kalde det, ja, ridser i glasset. Jeg tror det er, når de vender opad, eller hvad det hedder. De får sådan nogle gnister, eller hvad det hedder. Skal vi lige have en tjek af stor højde her, så kan vi se. Der står selvfølgelig helt op her. Så der er også nogle fine, hvad skal man kalde det, sæder, de har her. Hver sin side. Stor fin seng. Også LED-lys her. Det bliver sparet på strømmen. Nice. Jeg kommer fra Haslev. Det ligger over imellem Køge, Næstved og Ringkøbing. Så jeg har været heroppe i